Hej og hjertelig velkommen til premieren af Hesteholdet. Som I kan se, så har vi Jeppe Juhl i studiet, og han har jo haft en forrygende start på året. Og Jeppe, hvad synes du selv om den her start? Det var fint. Det har gået fint, selvom vi ikke har haft så mange heste ude. Ja, vi kan jo se, at du har 50 starter og 12 sejre. Det er en sejrsprocent på 24. Kan du klage over det? Nej, overhovedet ikke. Vi klager heller ikke, så det er vældig fornuftigt. Dine mål for i år, nu har du haft nogle helt fantastiske sæsoner her de seneste år. Hvad er de største mål i år? Ja, det er igen, at vi kan deltage på et stort dag og hæve os i de store overgangsløb. Igen, køre så mange penge ind som muligt. Det er det, vi, derfor vi arbejder med det. Ja. Stalton var lige jo din fløjtsheste i selve stallen der. Hvad er målet med begge to i år? Ja, men igen, de skulle tjene så mange penge som muligt. Og lige nu PT, der har de igennem en tung træning, og det skal de i hvert fald 4 til 6 uger endnu, og så begynder vi at lære dem lidt, så det går et par måneder, før vi ser dem. Ja, men nu har jeg været inde og søge lidt om dig, fordi du skulle have ind i hesteholdet, og jeg kan jo se, at du runder et skarpt hjørne i år. 40 år. Men det er jo nogen alder til, at du har vundet så mange sejre. Hvad er hvordan synes du selv, du holder det? Jamen, jeg synes, jeg holder mig rigtig godt, og alder, det er kun et tal. Jeg føler ikke, at det er noget, man selv gør det til. Og igen, jeg føler også selv, at selvfølgelig er jeg ved at få en vis rutine, og også en vis rutine i at køre de løb, hvor det er sjovt med. Så det er ikke noget, der præger mig, det er ikke noget, jeg ligger søvnløs over. Og igen, det er kun noget, der går mig stærkere. Så vi er stadig skarpe, men igen, jeg har en vis ballast i at køre de her løb, så det er positivt. Men vi kan jo se din kørestil. Nu har jeg et dumt spørgsmål, men det er jo for de nye seere. Du ligger jo meget ned i forhold til sådan en som Flemming Jensen. Er det aerodynamisk, eller er det bare din måde at køre på? Sådan tror jeg har kørt altid, og det er ligesom min måde. Flemming Jensen har hans stil, og jeg har min stil. Nogle de virker noget for nogen, og det her det virker for mig, og jeg gør det, der passer godt til mig. Men vi så jo i 2012, det var nogle år siden, der kørte du en hest, der hedder Wishingstone. Og det må jo være blandt en af de største sejre, du har haft i din karriere. Klart, det var en fantastisk oplevelse. Det var noget helt ekstraordinært. Frem for alt var vi lidt underdogs, og igen, det var vældig godt besat løb. Så den følelse, da vi løber første årsstregen, hvor det er ens bedste venner, der har træner hesten, og det er nogle venner, jeg har haft siden barns ben. Så der var mange følelser, der gik igennem en, så det var helt ubeskriveligt. Det var en ubeskrivelig dag, og det var en ubeskrivelig aften, vi havde bagefter med hinanden. Det er sådan noget, at jeg ville ønske, at alle skulle opleve det. Ja, men hvis du kommer herhen, så kan du se her på computeren, vi har et klip, hvor du krammer, og du er meget rørt. Var det, som du siger, en sejr, der virkelig betød noget for dig? Ja, igen, det var det godt igen. Da jeg blev modtaget over på staldsiden af staldmanden og Peter, der går der nogle følelser igennem, at man ikke kan beskrive det, noget man skal opleve. Og så synes jeg, da jeg så Bo, og han tog fat i mig, der fik jeg en klump i halsen, som jeg sjældent får. Så jeg får den faktisk nu igen, når man begynder at snakke om det, så det var stort. Men nu skal det hele jo desværre ikke handle om dig, selvom det vil du jo gerne have, det gør. Men vi har jo nogle klip, som du kan prøve at se her. Klipper bare herfra. Herhjemme der har vi jo det, der hedder voldestart, ikke? Ja. Og straffen ved det er jo der omstart. Men vi har fundet et klip på internet, som måske er en ny mulighed for strafkuskning, når vi laver omstart. Ja. Ja, igen, jeg vil ikke sige til det. Jeg siger sådan, der er jo ikke nogen, der laver opstart med vilje. Nogle gange så er det, hesten, der ikke er helt med på noderne, andre gange, der er vi lidt for fokuseret på at komme afsted. Igen, der er jo ikke nogen, der har til sent til at lave opstart med vilje. Og meget af det er enten dårlig timing for hesten, eller dårlig timing for kusen, eller sådan en kombination. Lige præcis, ja. Men nu ser vi jo heldigvis 7.13 sker det sjældent, at der er nogen, der ryger af vognen. Men vi har jo også igen været inde på nettet og så kigge. Jeg ved ikke, om du har set over fra Amerika her for nylig. Der var en, der One Purse. Der var en af de mest berømte amerikanske husker. Kunne du prøve at se her, hvordan The mainland key, and it looks like Yeah, Darren, he's just being a handful. Whoa, Oh boy! Ronnie landing right on his feet there. Now they're now he's getting Geez, Ron.
dragged away here. So we have a bit of a situation, and Ronnie holding on. Hopefully they can get this horse under control here, and it looks like they did. Det er kun kuskal akrobat. Ja, det må man sige. Det er jo helt heldemodigt, det der. Det er mest imponerende, det er jo, at han hopper op og så kører løbet bagefter. Ja, igen, man kan igen, der er ikke sket, og hesten har ikke været løbsk. Den har ikke fået det der skrækscenarie i sig. Så det er helt logisk, at den skulle gå et løb igen. Det var bare hændeligt uheld, at han fik tyngden på det forkerte sted på vognen, og så løber vognen over. Det var hændeligt uheld, og igen, hesten var jo på ingen måde dum eller noget som helst. Så det var bare lidt... Ja, det er noget uheld derude, og jeg synes, at det klarede det godt. Men nu har vi jo på vores Facebook-side noget, der hedder Hesteholdet også, og der har vi fået et spørgsmål, som blandt andet du måske kan svare på. Det er noget, I kalder blød dødens. Hvad er det helt præcis? Ja, men blød dødens, det er at sige sådan der, at man ikke trykker tempo op. Man ligger sig ned bagved, og det er vel, når man havner i en blød dødens, så er det sted, man ikke selv har valgt at ligge, og man presser ikke tempo op. Man er ligesom spidshesten at afgive tempoet, så man sidder bare foran og kontrollerer ligesom lidt, men man trykker ikke farten op. Ja. Men vi havde jo også inde på vores Facebook-side en lille konkurrence, som du måske vil hjælpe os med at trække lodder. Vi har nogle papirer her. Det er om 5 halvårs sæsonkort til i år på Aalborg Væddeløbsplan. Og hvis du trækker en vinder, skal vi se, hvem det bliver. Og det blev 4. Fie Vestersø Nielsen, og stort tillykke med de 5 halvårs sæsonkort. De bliver sendt til din adresse, som du kan skrive til os på vores Facebook-side. Men det er desværre et kort program, men vi er jo nødt til at holde tidsplanen, og Jeppe han skal jo, som I kan se, ud og køre løbet af. Så vi vil sige tusind tak til dig, Jeppe, fordi du gad at give dig tid til at komme over. Tak for det. Hej. Hej.